Han har også fået en statsskylde, der er en rigtig god en. Ikke også min? Og den... Det er gennem YouTuber. Gennem YouTuber. Taberen, den får... Klaske røv med den der. Ja, og det gør Nas. Kan jeg bare få sige. I kan se, tjek den her ud. Mor kommer ind, så... Den er god. Den er god. Og det er rigtig god. Ikke også? Så jeg starter. Ja. Kom. Halløjsa folkens. I dag har vi rundet 50.000 subs. I dag har mine 2 drenge med. Jeg skal spise en chili. Chili mere. Og det er en pige. Så jeg kan ikke huske, hvad de hedder, ikke også? Men det bliver pænt fest. Der er en habanero. Det ved jeg ikke, hvem er det? Christine Schøller. No. Da hun var lidt unge. Jeg tror, det var 50.000. Okay. Jeg tror, det var 50.000. Okay. 1-0 til mig. Hej så alle sammen. I dag der skal vi lave en video, hvor at, man kun må snakke, når man har talepuden. Og når man har talepuden, når man snakker. Og når man ikke har den, så skal man tie helt stille. Så. Sig lidt mere om det. Så. Og jeg synes, at ham, hvis der er en, der er god til at tie stille, så får han sådan en her. Hvem er det? Hvor mange er der med? 3. Byens over. Nej, det er ikke byens over. Hvad siger du? Jeg ved det ikke helt. Skal jeg sige det? Ja. Er det en pige? Nej. Men der er en pige med i den. Morten Mønster? Ja. Altså. Hans Peter. Nå ja. Hvor han er sammen med Naja Mønster og Morten Mønster. Og tjek også hendes og hans kanal. Eller begge to. Begge 3. Ja, alle 3. Og I må også shoppe spy vores. Ja, det er også vigtigt. Ja, det er lidt bedre. Mm-hmm. Ja, du gør det, mand. Hvad er det? Nå ja, du er klart det er mig. Halløj, jeg har Morten Mønster med til at spise sådan her kæmpe vingummi. Det Spørg Kasper. Nej! Det kan jeg godt huske. Den blå vingummi, han ikke kunne lide. 2-1. Ja. Jeg spiller til 5 point, okay? Okay. 10 ting med piger, hvor det altid er svært. Også når man har stramt bukser, så skal vi hele tiden hive dem op. Og sådan noget. Det er helt vildt irriterende. Også når man lægger make op. Så på ting ned over huden. Er det en går pige? nedad. Ja. Christine Slot. Hvad fuck er det så? Sarah. Fuck Sarah. Hende der med Norge. Nå. Så. Det var forkert. Så nu er det 2. 1. Nej, 3. 3. 3 til mig. Skal jeg fucking lave en svær ting? Jeg skal igen få en klask i røven. Hvis du havde gjort det der, havde du bare fået 2. Okay, mand. Nøj. Okay, jeg er en pige. Det ser du godt. Okay. Hej, så skal mig og min veninde lave en håndrygtryk, og så kan jeg lige vise den. Det er vi veninder, for vi er bedste veninder. Så, du kender nok ikke. Sig lige lidt mere. Jeg ved ikke, de skal jo lave et håndtryk, ikke også? Nå, Josefine. Og Karoline. Josefine, jeg får vores klasse. Hvad hedder Karoline? Hvad hedder YouTube? Josefine Hansen. Karoline Woodfyrs. Nej. Hvad så? Woodfyrs-kanalen. Jamen, det var også hende, jeg mente, det var de to, der gjorde det. Ja, men du sagde... Jeg fik et point. Nej! Jo, fordi det er jo dem, der laver det. Så det kan jo være lige meget. Det var den video, mand. Okay, så kan jeg Godt, bare sige... yes, mand. Fuck dig, hører. Yeah. Og så ved jeg godt, hvem det er, mand.
fucking løvepels. Okay, er det min tur nu? Ja. Hej. Nej. Hej, i dag der skal vi lave en... sådan en challenge. Det skulle da Emil. Hvad? Hvad siger det jo? Eller? Det er Emil, det snakker jo. Okay. Skal vi lave sådan en bedste venner challenge? Hvem er det? Sig mere. Bedste venner challenge. Sig mere. Og så skal man gætte, hvad der ens ting er sådan. Hvad er det? Det ved jeg sgu da ikke. Ja, det er nok også, ikke? Nå. Mor kommer ind. Nej, mor kom ind. Så jeg har lige fået 5 point. Det var mig, det skulle. Jeg har jo ikke sagt, hvad... Jo, du har sagt, det ved jeg ikke. Jeg skal klasse dig i numse. Du må ikke gøre det her noget. Nej. Ikke der. Du rammer mig ikke der. Kom. Eller jeg laver 2 hånd. I skulle ikke se det der. Jeg bankede altså hovedet ind i min sag. Han slog, så kom den sådan her. Lige den her. Og så lige. Og det gjorde fucking næst. Så vi ses, han ligger godt og bliver flækket. Så har jeg faktisk. Vi sagde ikke noget til ham.